Velkommen i kassen med David Bjerre, så har vi fat i den ufrivillig komiske actionfilm Sharknado fra 2013. Oh, Shepard. Should have figured it was you. What are you doing here? LA is drowning. I'm going inland. I'm taking my family with me. Finley, April is mine. Excuse me? My girlfriend is not your responsibility. And unless it's the 20th of the month, which it currently is not, neither is Claudia. Khan, don't be rude. He's just worried about us. Every time it rains in LA, everyone swears it's the storm of the century. And even if it is, Beverly Hills emergency services are second to none. We're safe here. There are sharks flooding the streets. And now there's one swimming in your pool. Sharknado var jo fuldstændig umulig at komme udenom på Twitter og andre sociale medier, dengang den havde premiere. Folk gik fuldstændig amok allerede bare over titlen, som jo lød fantastisk, og så live-tweetede folk nærmest, når de så traileren, og selv alle de kendte legede med sådan hashtag Sharknado for reals og hvad det ellers hed dengang der. Der blev sendt 5.000 tweets i minuttet, dengang den blev vist første gang den 11. juli 2013. Så det. Men sjovt nok var der ikke så mange, der rent faktisk så den første visning af Sharknado. Var der kun 1,4 millioner, der så. Men så viste de den igen, som de jo ofte gør med de her made-for-tv-film. Og anden visning fik 500.000 ekstra seere. Og tredje visning fik over 2 millioner seere. Man estimater, at i alt så var det 14 millioner folk, der så filmen på tv på en eller anden måde. Eller dele af den i hvert fald. Og det var ligesom om med de der genudsendelser der, så blev den bare sådan ved med at hænge i luften, pun intended. Sharknado blev sådan et fænomen, som alle kendte til, også selvom man ikke havde set filmen. Det var sådan lidt spøjs, der blev lavet t-shirts og alt det her. Og selvfølgelig blev der også lavet en 2'er og en 3'er, som vi nok skal nå til. Så Sharknado er på sin vis et hit. Men betyder det også, at den er god på noget plan? Eller man kan holde ud at se den? Ja, det er jo så lige det. Lad os kigge på historien først til dem, der rent faktisk skulle have formået at undgå at se, hvad den egentlig handler om. Nej, lad os lige tage instruktøren først. Han hedder Anthony C. Ferranti, eller noget i stil. Han har også instrueret 2'eren og 3'eren, men ikke så forfærdeligt meget andet, man har hørt om. Under andre omstændigheder, så starter historien i Sharknado jo i Santa Monica, hvor Finn Shepard er sådan en livredder-barejer, der render rundt ud i vandet, og pludselig er der et hajangreb, og der kommer et stormvejr, og så kommer der en orkan, og den har suget hajer op af vandet, og så begynder den at smide dem ned over folk. Og det er titlen Sharknado. Og så har vi en lille popquiz. Hvad hedder orkanen, der bringer hajerne? Ja? Svaret kommer til sidste showet. Okay, fint nok. Så har vi en Sharknado i gang, og Finns bar der, det bliver smadret totalt, og han beslutter sig til, at det her det er simpelthen en naturkatastrofe, så han bliver nødt til at tage hen til sin ekskone og bringe hende og hans datter i sikkerhed. Og med sig har han så gæsterne fra baren, eller en af gæsterne fra baren i hvert fald. Han har hans livredderven, som også hænger ud i baren der, og den hotte chick i bikini, der arbejder i hans bar. Så er historien jo ganske enkelt, at den der lille gruppe skal hen og have fat i Finns familie. De skal gennem den hærgede by, og først skal de have fat i ekskonen og datteren, og siden skal de også finde hans søn. Og imens så flyder vandet igennem byen, og stormen raser, og hajerne fisser rundt omkring benene på dem, og samtidig ryger de også gennem luften, og det er alt sammen meget dramatisk. Ja, det er Sharknado. Og det er Ian Searing, der spiller Finn Shepard. Ham kender vi jo som Steve Sanders fra Beverly Hills 90210, og han er en charmerende gut. Ham kan jeg godt lide. I'm sorry, det kan jeg bare. Han var også med i Domino, hvor han spillede sig selv i øvrigt. Domino fra 2005. Så har vi Tara Reid fra American Pie for eksempel, som spiller hans ekskone. Så har vi John Hurt, altså H-E-A-R-D,
som spiller bargæsten der. Jeg kan huske ham specielt for Snake Eyes, men han er også med i Awakenings og Home Alone og Big og alle mulige andre ting. Og så har vi en, der hedder Cassie Scirbo fra Bring It, en af Bring It On sequelsene, som altså spiller den der hotte chick i baren. Og det er så det af de folk, jeg sådan kender i den her film. Der er også nogle cameos med, men jeg tror ikke, jeg opdagede dem alle sammen. Men så er det rollebesætningen i Sharknado. Do you have this much ammo in your Jeep? Semper Paratus. Dad, are you really saying that right now? Can't you be serious? It means... Always be prepared. Thank you. Always thought there'd be an earthquake, that'd be the end of Los Angeles. Or a meteor shower. Zombies even. Yeah. Like plague. Aliens. But sharks, come on. Yeah. Yeah. Go figure. My luck, sharks. Yeah, your luck, sharks. Mine too. Det er jo sådan, når man sætter sig ned og ser en tv-film af den her type, altså det der low-budget sci-fi channel, asylum-ting, hvad det nu er, så indgår man som ser ligesom sådan en eller anden form for aftale med filmfolkene. Jeg accepterer, at jeg bliver præsenteret for sådan en billig produceret, dårlig skrevet film, fuld af dårlige effekter og dårlige skuespillere. Til gengæld så forventer jeg, at I leverer skæg og ballade og underholdning, at jeg i mindste får lov til at sidde og grine af det. Desværre er det jo sådan, at hovedparten af de der sci-fi channel, asylum film, eller hvad det nu hedder, at de rent faktisk ikke opretholder den her kontrakt. Der er meget få af de der billige produktioner, de her billige sci-fi film med monstre og katastrofer og alt det her. Der er meget få af dem, der reelt er gode. Ofte er de faktisk røv kedelig at se, og det sjoveste ved dem er sådan ideen om den, at se traileren på 2 minutter, kan man lige klare at se coveret på den, det er sjovt, men de er rent faktisk næsten ulidelige at sidde igennem. Sharknado, vil jeg så sige, virkede som en god mulighed for at bryde den der trend, for den havde den sjove titel, den havde en sjov plakat, men den havde rent faktisk også B-stjerner, som man gider at se igen. Altså Steve Sanders, at se ham på skærmen igen. Sure, I'm in. Og Tara Reid har jeg altid godt kunne lide, også selvom hun er lidt spacey nogle gange, men altså sådan noget som Van Wilder var hun super cute i, og hun har også lavet andre gode ting. Okay, sure, why not? Og selve grundhistorien, altså, den kunne da godt komme til at virke, altså, udover der er det åndssvagt med en orkan med hajer i, eller en tornado med hajer i, men altså, at det der med, om han skal bare redde sin familie, og han skal bevæge sig gennem den her by. Det er jo klassisk katastrofefilmhistorie. Man skal ud og redde en eller anden. Det er jo fint nok. Det burde jo egentlig godt kunne virke på sådan et eller andet plan. Men gør den så det, Sharknado? Nej, det gør den faktisk ikke. Det er lidt så modigt at berette det, hvis man skulle have været en af dem, der ikke allerede har fået den set. Nej, de har desværre fumlet bolden med den. Lad os prøve at kigge på et par scener inden. Lad os for eksempel lige tage startscenen, som jeg ikke rigtig kom ind på. Den starter på sådan en tilfældig båd 20 mil fra Mexikos kyst, hvor der er sådan en båd med nogle skumle fiskere, der er ved at lave sådan en skummel deal med nogle skumle asiatiske forretningsmænd eller sådan noget. Og pludselig bryder uværet ud, på trods af, at det for 2 sekunder siden, der var skyfri himmel i miles omkreds. Men lad nu det ligge et øjeblik. Uværet bryder ud, og hajer begynder at falde ned på båden og angribe de der folk, og de bliver alle sammen spist, og det hele går galt. Og den der deal, de var i gang med at lave, den der skumle deal, falder sammen. Det er i hvert fald den historie, jeg sådan kan regne mig frem til, at åbningsscenen gerne vil fortælle. Det er sådan baseret på dialogen, og så nogle af de glemt af visuel information, jeg sådan fangede. Men desværre er scenen reelt, det vi reelt bliver præsenteret for, fremstår ikke sådan. Scenen er dårligt filmet, og kameraet ryster hele tiden, og den er katastrofalt dårligt klippet. Jeg ved ikke, om det er simpelthen fordi, det er en dårlig klipper, eller om det er fordi, at det er en god klipper, der forsøger at redde de få optagelser, man har fået den ene dag, eller det måske den ene time, hvor man havde den båd ude på vandet. Jeg ved ikke, hvem der har skylden. Og en anden omstændighed, det virker slet ikke. Og effekterne er så ringe, at man tror, det er løgn.
Altså ofte har vi de her billeder af båden, der er optaget i stille vejr med en helt blå himmel bagved, hvor der bare klasket sådan lag af computerregn ovenpå. Det ligner jeg ved ikke hvad. Og andre computerskud er så korte, og så er de ovenkøbet sådan uskarpe og dårligt framet, at det faktisk er umuligt at se, hvad der foregår. Ofte så må man sådan fange dialogen. Oh no, en eller anden blev spist. Nå okay, det var så åbenbart et billede af en haj, der spiste en eller anden person. Okay, fordi det kunne man ikke se mellem den dårlige computeranimation og regnen og rystet kamera og sådan noget. Og desværre så den der scene der, den sætter niveauet for hele filmen. Den er faktisk talentløs, Sharknado, og det chokerer mig faktisk lidt, på trods af, at jeg har set mange af de der low-budget-film. De kan ikke engang få credit-sekvensen til at virke. Altså den scene, hvor Ian Searing, han løber på stranden og svømmer lidt derude, mens man hører noget musik, og så ser man startteksterne på skærmen, hvem der er instrueret og fotograferet alt det her. De kan ikke engang få den scene til at virke. Den er helt vildt dårligt klippet. Det skulle man gøre med lukkede øjne. Og det bliver endnu værre, fordi den næste scene, altså hvor vi får det første angreb for hajerne på stranden, den er faktisk endnu værre, den scene. Scenen er så dårligt klippet, og optagelserne matcher så dårligt, at man godt kunne tro, det var tre forskellige film, der er klippet sammen. Altså den ene film kunne være en thriller for eksempel, hvor der er nogle folk, der er ude i vandet, og der er uvær på vej, der er sådan tordenskyer i horisonten, og Ian Searing, han ligger og padler i vandet, og nej, der kommer måske nogle hajer. Det er så den ene film. Den anden film er en hajdokumentar, hvor der er sådan nogle tilfældige klip med rigtige hajer, der svømmer langt, langt ude i havet, hvor man kan tydeligt se, at der er flere hundrede meter til bunden af, hvor det er. Vi kan slet ikke se bunden, så dybt er vandet her. Og jeg mener igen om, hele den her scene udspiller sig inde ved strandkanten, altså. Og den sidste film, ja, der er blevet klippet sammen her, det er så en eller anden strandfilm, hvor solen skinner fra en skyfri himmel, mens folk hygger sig og ligger og soler sig og leger i vandkanten. Startscenen virker som om det er tre tilfældige film, de her tre tilfældige film, jeg lige har beskrevet, der er klippet sammen. Altså, det er umuligt at gennemskue, hvor folk er, om de, altså, når der er nogen, der råber hej, og de begynder at svømme, kan man ikke se, om de svømmer ind eller ud mod, altså ind mod stranden eller ud mod havet. Når selve hajangrebet starter, så er det de mest ulogiske effekter nogensinde, man har, altså det er sådan noget som, at folk, der står i 20 cm vand, får pludselig bidt deres ben af, er sådan en kæmpe haj. Men altså, hvordan i verden skulle den være svømmet op der? Altså, det er jo, altså, og det er altså ikke en haj, der er kastet ud af den her tornado, eller hvad det er. Og alle folk løber forvirret rundt i forskellige retninger, og når vi ser den ene vej, så er der stormvejr på vej, og når vi ser den anden vej, så er det høj solskin, og det giver ingen mening på noget plan, og pludselig så klipper scenen, og så sidder alle inde i baren og hygger sig, og så siger Finns ven der, som også var ude i vandet, nå, puha, det var godt nok slemt, det var godt, vi overlevede det. Og sidder og tænker, hvad med alle de her folk, der blev spist lige før, og fik lemmerne hakket af og sådan noget, er I ikke klar over, at de her to scener kommer efter hinanden? Er der ingen, der har fortalt jer det? Altså, det er faktisk værre end amatøragtigt. Det er den eneste grund til, at jeg ikke tror på, at det er med vilje, at filmen er lavet så dårlig. Det er, at der er helt grundlæggende historieelementer, der er så elendigt kommunikeret til os, at det ikke er sandsynligt, at det skulle være med vilje, at det er en dårlig lavet film, det her. Men altså, der er scener, hvor to folk snakker sammen, og man aner ikke, om de snakker til hinandens ansigter eller til hinandens nakker. Altså, man har ingen anelse om, hvor folk er i forhold til hinanden, og det er så dårligt skruet sammen, at det modarbejder historien hele tiden. Men altså, det er sort snak. Hvis man tog alle klippene, der var blevet optaget, og kastede dem op i luften og lod dem tilfældigt lande på jorden, jamen, så ville man have større chance for at samle en sammenhængende film.
hvis man fik en blind abe til at gøre det, jo et, end det her, de har banket sammen her. Det er lidt fascinerende, hvor ringe det rent faktisk er. Og jeg må indrømme, det chokerede mig lidt. Undervejs her i produktionen af Sharknado, så havde de selvfølgelig enormt mange problemer, fordi at fidusen er jo, at det er en film om dårligt vejr. Og meget af det uvejr skal skabes i postproduktion. Så det er, hvad de gjorde det her. De gik ud og fiskede frem og tilbage langs kysten i alle de her kystbyer i USA, og så jagede de uvejr. Og så når de kom i nærheden af uvejr, så stoppede de bilen, og så gik de ud, og så filmede de nogle tilfældige scener i nogle tilfældige gader, hvor man ser, der sådan, så er der vand, der ligger i gaden, og så er der en bro, hvor der er nogen, der kører over, mens der er vand i baggrunden og sådan noget. Og så gik de bagefter ud og optog de almindelige scener med skuespillerne, uden at tage hensyn til, hvad tidspunkt på dagen det var, eller hvad vejret i øvrigt var. Og så bagefter så var de ude og optage nogle oversigtsbilleder af de her byer, hvor de klasker sådan computereffekter på. Og resultatet er så, at hele filmen er det her usammenhængende rod. Altså intet matcher fra scene til scene, fra klip til klip. To personer står og snakker sammen. Den ene står i solskinsvejr i Magic Hour, den anden står i gråvejr med en orkan bag sig. Seriously, lav det til drikkespil og drik hver gang det sker, fordi så bliver du smashed, inden der er gået en halv time. Og ofte så er der sådan undervejs i de her scener, så er der sådan tilfældige klip sat ind i sådan en... Nogle af dem har også en dårlig kvalitet, så jeg mistænker, at når de har været ude at jage det her uvejr, som instruktøren selv har indrømmet, at de gjorde, vel at mærke, det er ikke bare sådan noget, jeg sidder og gætter på, det er, han siger, at de jagede rundt efter vejret. Jeg tror simpelthen, at nogle gange, så har de bare haft en iPhone i hænderne, så har de stukket den ud af bilen og filmet lidt, og så ser man sådan et... Jeg vil lige se en dåse, eller lægger i vandkanten, mens det regner. Og sådan fuldstændig tilfældigt klippet ind. Og så er der sådan nogle korte glimt af andre altså sådan klip, som jeg ikke engang kan se, hvad er. Hvor man siger, er det et kloakdæksel, eller en haj, eller en vulkan, det der. Jeg kan simpelthen ikke se, hvad det er, for der er bare sådan et eller andet computerregn lagt ovenpå, sådan noget, der bevæger sig inde bagved. Og det er så sådan en film, er skruet sammen. Og der er også mange scener, der foregår i en bil, hvor Finn og hans team der skal køre sted gennem byen for at nå til datteren der. Og det har de optaget selvfølgelig indendørs i et studie, og de har gjort det ved at der regner på ruderne af bilen, og så er, så er der helt hvid baggrund, så der kun kommer hvidt lys ind i bilen rundt omkring fra. Med det resultat, at man kan ikke se, om bilen kører eller holder stille. Altså man kan simpelthen ikke fornemme det i billederne, om altså hvis Finn stopper bilen og siger, ej, hvad skal vi gøre nu, så ser det ud på samme måde, som hvis han kører. Og det hjælper selvfølgelig heller ikke, at Ian Searing, han sidder hele tiden og drejer på rattet, som om han er ved at køre. Så det er simpelthen niveauet i den her film. Det er amatøragtigt fra start til slut. Men det værste ved Sharknado, det synes jeg næsten er, at det ville da være så nemt at få det til at virke. Altså grundhistorien er simpel. Der er en katastrofe, og helten skal redde sin familie. That's it. Ian Searing er sympatisk. Vi kan skide godt lide ham i hovedrollen. Han er en sympatisk gut. Og der er masser af sjove idéer, der er bygget ind i det her koncept med, at hajer falder ned fra himlen. Altså come on, hvor sjovt er det, ikke? Og på et tidspunkt så falder de over et byggemarked med motorsave, og så kan de lave hjemmelavede bomber, og det skulle man da også kunne få noget sjov ud af. Men det hele er bare så ringe fortalt og så dårligt lavet, at det bare ikke hænger sammen på noget plan. Og de prøver ovenkøbet at lave sådan nogle sjove Jaws-referencer i, og det kan de heller ikke få til at virke. Altså come on! Altså man bare konstaterer, at der er simpelthen en smertegrænse mellem budget og kvalitet, når det gælder sådan en, altså sådan en historie som denne her, hvor man er afhængig af at skulle kunstigt skabe hoved. Altså, ja, det der har titelrolle i filmen, Sharknado, altså skal jo simpelthen, både Sharks og The Nado, skal jo skabes i computer i efterarbejdet. Og det kan bare ikke gøres så billigt her. Og jeg tror måske også, noget af problemet kan være, at det stort set alt sammen har noget med vand at gøre.
Jeg har bemærket, at det kan være meget nemmere at slippe afsted med at lave sådan en type film her, hvis man for eksempel har med sne at gøre, eller andre typer varme, vulkan, halløjse og sådan noget. Mange af deres andre film slipper de meget, meget bedre afsted med at lave sådan noget, med at gå ud og optage scener på en helt almindelig gade, og så lægge noget ind over bagefter. Her er resultatet simpelthen så forfærdeligt ringe, som man tror, det er løgn. Og man kan sige, altså, det er svært at tro, at man kan blive skuffet, når en af de der åndssvage low-budget giant zombie killer tarantula whale of death film er skød. Altså, det kan man næsten regne ud, når man går ind til dem. Altså, den der slags, den her type af billigt produceret tv-fyld skal jo nærmest være dårlig. Men når Sharknado så alligevel kan overraske ved at være endnu dårligere, end man skulle tro, endnu mere usammenhængende, endnu mere grimt lavet, altså, det er chokerende. Jeg må indrømme, at jeg er chokeret over, at det er muligt at kommunikere indholdet i en scene så dårligt, som de gør jævnligt i Sharknado. Det er synd, fordi Sharknado-ideen er faktisk meget sjov, og i disse tider, hvor alle store film skal koste sådan $200 millioner hver, så er der ikke plads til den der low-budget, skæg- og ballade film. For eksempel sådan en film som Tremors, tror jeg ikke ville kunne blive lavet nu om dage og komme i biografen. Og der mener jeg, at Sci-Fi Channel burde være et sted, eller hvem det nu er, der sender de her, altså TV burde være et godt sted at kunne sende de her genre, low-budget, skæg- og ballade-film. Men altså, filmselskaberne, eller tv-studierne, eller hvem det er, der står bag dem, de vil åbenbart hellere svælge de her ekstreme dårligheder. Er det virkelig slet ikke, altså måske var det simpelthen, fordi de blev overrasket over, at de rent faktisk havde en guldgruppe i hænderne, at folk gik amok over Sharknado. For første gang føltes det som om, at der virkelig gik sådan boss i sådan en af de her titler, de havde på vej. Så måske var det bare, fordi det overraskede dem, og hvis det er et tilfælde, så kan det jo være, at toren rent faktisk råder både på nogle af de her ting, og får rettet op på alle de her skodting, som Sharknado 1 havde problemer med. Det kan jo rent faktisk være, at Sharknado 2 er god. Jeg har ikke de store forventninger, må jeg dog tilstå, ikke efter den her film. Så det. Og vi mangler en ting. Hvad er svaret på quizzen? Hvad hedder orkanen i Sharknado, der bringer død og ødelæggelse og levende hajer til vores kære ven fra Beverly Hills 90210? Hvad hedder orkanen? David. Ja, selvfølgelig hedder den det. Ja, det er også lidt med i Sharknado. Sharknado ude på Blu-ray og DVD herhjemme fra Take One. Der er også en amerikansk Blu-ray DVD, der har commentary og making of og alt muligt guf på. Gå ind på ikassenshow.dk for at se billeder fra filmen. Der kan du også abonnere på dette show og sende en besked til undertegnet. Du har lyttet til I Kassen med David Bjerre.